Så for os, så er det klimaets tur, det er børnenes tur, og det er tid til for alvor at forandre Danmark. Vi er virkelig ivrige efter at komme i gang, og der er en iver efter at få hejst fanen og få taget hul på den nye retning, som vi aftalte med de partier, der var med omkring regeringsdannelsen. Men det er altså med sådan et ønske om at levere på den forandring, som vi synes er det mandat, danskerne gav, til at bedrive politik på en ny måde og til at sætte en ny retning for Danmark. Og det er også derfor, vi har tilladt os at kalde det et systemskifte. Altså væk fra den måde at bedrive politik på, den retning, vi har været på nu i noget tid, vel siden årtusindskiftet, hvor det i høj grad har været præget af blokkenes kamp med hinanden, kontraktpolitik, symbolpolitik i stadig stigende grad for at holde hinanden i skak. Og imens så er tilliden til politik gradvis forvitret, fordi det har handlet mere om at kæmpe med hinanden, end at kæmpe for noget og på at bringe Danmark fremad med rigtige løsninger på virkelige problemer. Og det er det, som vi synes er det afgørende nye. Et grønt, klogt og kærligt systemskifte, som kan gøre, at vi igen kan samle danskerne bag, at vi faktisk er et land med ambitioner. Både om at gøre det godt for os selv og om at løse nogle af de vigtige problemer, men jo også at vise verden, at nogle af de store udfordringer, vi står overfor i fællesskab, de kan løses, hvis det er det, man brænder for. Hvis det ikke bare bliver en gold kamp om magten, og hvor politik ikke bare handler om at holde de andre for fadet og holde på det for sig selv. Og det er også derfor, at de signaler, vi ønsker at sende her fra vores sommergruppemøde, det er en iver efter at komme i gang med arbejdet. En glæde ved at skulle samarbejde, både med Enhedslisten, SF og Socialdemokratiet, som vi jo lavede forståelsespapiret med, men jo også at række ud efter de andre partier i Folketinget. Alternativet, som vi stod skulder ved skulder med i valgkampen sammen med SF og Enhedslisten med kravet om 70% CO2-reduktion i forhold til den grønne omstilling. De borgerlige partier, som for manges vedkommende nu jo signalerer, at de også er klar til at gå med i en ny retning, tage klimakampen mere alvorligt, end vi har gjort hidtil. Og forskellige andre nye signaler, som jeg skal vende tilbage til. Og derfor er det et ønske fra os om, at den forandring og den forventning, danskerne har om, at det her valg fører til en ny retning for Danmark, at den bliver forankret på så mange som muligt, så at de forandringer, de bliver varige, at de ambitioner, vi har om fortællingen om Danmark i 2020'erne og de steder, vi vil være, når vi når til 2030, at det er noget, som er båret af flere, så vi er sikre på, at det bliver til noget, og vaccinere os imod, at hvis der på et tidspunkt skulle komme et andet flertal, og hvor lodene falder sådan ud, at det igen er højrefløjen, som får en stor indflydelse, jamen så de forandringer, den retning, der er sat, den kan vi holde ved. Og det er med den tilgang, vi går til arbejdet nu, et grønt systemskifte, hvor det er jo helt oplagt, at der er et folkekrav om, at vi nu for alvor tager klimakampen alvorligt. Derfor er vi jo glade for, at regeringen er dannet på en præmis om, at vi skal reducere vores CO2-udledning med 70% senest i 2030. Men det folk forventer, det er jo handling. Og derfor er signalet også herfra, at vi skal handle med det samme. Vi skal tage de første skridt. Vi er stolte af den grønne omstilling af vores energiforsyning. Men der er mange områder nu, hvor vi ikke kan sige, at vi har den grønne førertrøje på. Transporten som en af de mest oplagte, hvor vi har gode forudsætninger for det, men hvor vi endnu ikke kan sige, at vi for alvor er kommet i gang med den grønne omstilling. Og derfor skal vi jo have et grønt trafikforlig, en ny måde at tænke mobilitet på i Danmark, og vi skal have sikret os en finansiering til de ting, der skal til. Og en af de forslag, som vi præsenterer i dag, det er så altså tankerne om en forureningsafgift på flytrafikken, sådan at flyselskaberne betaler for den CO2, de udleder, at de er dygtige til at nedbringe deres CO2, fordi de flyver på en anden måde, køber nyt materiel, så skal de ikke betale så meget. Men hvis de bare møller videre, som vi gør nu med stigende flytrafik, ja, så bliver der altså en afgift, som vi så kan bruge på at investere i mere forskning og i skovrejsning, som kan binde noget af den CO2, som kommer fra flytrafikken. Så det er et eksempel på noget, som vi gerne vil have indført hurtigst muligt, ligesom vi også gerne vil tage hul på den grønne omstilling af landbruget. Mange partier talte i vandkampen varmt om udtagning af mest sårbare landbrugsjord. Landbruget selv, sammen med Danmarks Naturfredningsforening, er kommet med forslag, hvor man vil udtage op mod 10% af vores landbrugsjord. Og der er jo egentlig ikke nogen grund til at vente. Jo hurtigere vi kan komme i gang, desto bedre og mere ordentligt kan det foregå. Og derfor skal vi sørge for, at det ikke bare bliver
til høje ambitioner i 2030, men det bliver også til konkret handling i 2019. Og tilsvarende, også med det, som vi kalder det kloge systemskifte, hvor vi lægger symbolpolitikken bag os og lader den sunde fornuft råde i stedet for. Og derfor har jeg også sendt et signal i dag om, at jeg synes, at ambitionsniveauet må være mere, eller vi bare får fjernet de værste tidsler af det, som vi så under den forrige regering. Vi er glade for, at børnefamilierne nu kan se frem til at komme ud af Sjælsmark, at Danmark igen tager kvoteflygtninge og en række af de andre ting. Men det vi jo egentlig har ambitionen om, det er at prøve at samles om, at også på udlændingepolitikken, der handler det om at løse konkrete problemer. At når vi taler om at fremme integrationen, i stedet for at sætte den i stå, jamen, så lad os da tage et af de redskaber, som faktisk blev indført under den forrige regering, nemlig integrationsgrunduddannelsen, som har virket godt for nyankomne flygtninge, og så udbredt til flere, også dem, der har været her i mange år, men som endnu ikke er kommet i arbejde. Skulle det ikke være noget, som kunne samle bredt i Folketinget, også blandt de partier, som nu er i opposition? At vi lader være med at pålægge byrder til danskere, hvis eneste brød er, at de har fundet deres ægtefælle i udlandet. Vi lever i en verden, hvor vi rejser mere og mere for at arbejde og for at studere, og derfor vil flere og flere familier jo opdage, at de regler, vi har nu, forhindrer, at de kan leve sammen med deres børn eller deres børnebørn i deres eget land. Kan vi ikke godt kigge på de regler og for eksempel holde op med at pålægge byrder om en bankgaranti, som koster mere at administrere, end man i praksis får ind, fordi man stiller garanti for nogle ydelser, man ikke er berettiget til? Igen nogle signaler, som jeg tror og håber på, kan appellere bredere end til bare dem, der har vist tillid til os, men også de partier, som ikke længere behøver at tilfredsstille en umættelig appetit på den yderste højrefløj, for bare at stramme og stramme og stramme, så man kan fejre det med at spise lavkage, når man runder et rundt tal. Regionerne peger på, at det her gebyr på tolkebistand, det er dyrere at administrere, end indtægterne kan forsvare, og det er i hvert fald sundhedspolitisk er et virkelig dårligt redskab. Men det er så ikke også sund fornuft at lytte til det? Det har jo indsigt at gøre med, hvor mange flygtninge der er i verden, om vi lytter til deres bekymringer eller ej. Og det er der, hvor jeg håber, at vi kan få et klogt systemskifte, hvor vi lader den sunde fornuft råde, og hvor vores ambition også er at samle bredt om en anden retning end den, man får, når man lader den yderste højrefløj diktere. Og som jeg tror, og at mange har den erkendelse i dag, at det var i hvert fald ikke det billede, som tegnede sig i valgkampen fra den kant, som danskerne ønskede sig mere af. Og endelig så ønsker vi også et kærligt systemskifte, og det vil Sofie sige mere om. Ja, fordi det kærlige systemskifte handler i meget høj grad om den tillid, som vores samfund er bygget på. Og som vi også må erkende, at folk lidt har mistet og måske ser til dele af det politiske system eller til os alle sammen. Og derfor så siger vi, at det vil vi gerne være med til at genopbygge og helt konkret et sted, hvor vi også har erkendt, at tilliden var brudt. Det er på skoleområdet efter reformen. Og jeg synes, der har været super mange gode signaler. Vi vil væk fra test, trit og retning. Det synes der har været opbakning til. Og væk fra overregulering, men sådan set også underfinansiering. Så undervisningsministeren har sendt breve ud om, at vi skal tale om elefanten i rummet, og det er helt rigtigt. Og at det ikke er nok med ord, men også handling. Og det vil vi gerne foreslå helt konkret. 1 milliard til folkeskolen, til det rigtig gode samarbejde, der foregår i ny start mellem lærerne og kommunerne. Og det er nu. Så derfor håber vi, at vi kan komme til at forhandle det nu, så de ved, at de har den opbakning helt konkret og finansielt til os. For eksempel at ansætte nye lærere, men det er jo dem, der skal afgøre, hvordan vi bedst får skolen videre og den tillid genopbygget. Men det handler også om tillid mere generelt. Den er enormt lav til os politikere. Vi har tændt et håb, fornemmer vi, med det her valg. Men der er ikke noget at sige til, at folk også gerne vil se, at vi skal kunne levere på det, og levere på den tillid. Og noget af det, som er helt grundlæggende, det er åbenhed. Åbenhed avler tillid. Og vi vil gerne tvinge os selv, faktisk, til også at lære af vores egne fejl. Sikre, at der er transparens, gennemsigtighed ind til magten, og sikre, at den ikke misbruges.
Derfor også helt konkret. Vi skal have nedsat en kommission eller anden form for undersøgelse, som vi jo er nu et flertal, der står bag. Det blev vi enige om, inden valget overhovedet blev udskrevet. I den sag, der handler om den tidligere integrationsminister Inger Støjberg, det handler sådan set ikke om hende, men det handler om, at der skal kastes lys på, at hvis man bruger magten til at begå lovbrud, jamen, så skal det også have konsekvenser, og det skal undersøges, fordi ellers kan folk ikke have tillid til os som magthavere. Og det ligger også stærkt på sinde. Så det skal i gang, og det skal i gang hurtigt. Det regner vi også med, at der kan være opbakning til, men vi er utålmodige for os, det kommer videre. På længere sigt vil vi også gerne have et nyt parlamentarisk redskab i en eller anden form. Vi har lagt op til, og det er også en del af forståelsespapiret, at se på parlamentariske undersøgelser. Det skal ikke stoppes, det skal videre. Det arbejde. Vi har brug for ikke bare at justere i forhold til åbenhed og tillid og genopbygning af det. Vi har faktisk brug for nogle gennemgribende forandringer, og derfor vil vi jo også gerne være med til at se på nye metoder til det. Det handler ikke om, at vi skal have embedsmænd udsat tværtimod. Det handler om, at os, der træffer beslutningerne, skal kunne stilles til ansvar, og der skal være åbenhed ind til de politiske beslutninger, der jo har konsekvenser for mennesker, hvis de skal kunne genopbygge den tillid. Så det er den mission, vi går ind med, når vi også kræver et kærligt systemskift. Så summen af det her er jo, at vi er enormt ivrige efter at komme i gang. Vi synes, vi med forståelsespapiret fik vist de første skridt til en ny retning for Danmark. Det er jo ikke et program, som kan række til en fuld valgperiode. Det er noget, vi kan gennemføre over en relativ kort periode, hvis vi vil. Selvfølgelig skal pengene passe, og derfor må vi også sørge for at hurtigst muligt at få åbnet op for den udlandske arbejdskraft, der bidrager til statens indtægter fra første dag. Noget, som også ligger i kortene, og som kan gøre, at vi kan gøre nogle af alle de her ting. Så for os, så er det klimaets tur, det er børnenes tur, og det er tid til for alvor at forandre Danmark.